Hej alle sammen og velkommen til Cookies Eventyr. Episode 2. Jeg kan godt lide episode. Og i dag skal vi selvfølgelig bygge mit hus. Og jeg kan godt lide huset. Og ja, så vækker verden. Nå. Så bygge et lille hus. Hvor skal det være? Jeg ved godt, hvad det skal være. Det skal selvfølgelig være Cookies Eventyr. Den måske. Ja, lige der. Og så bygger jeg det lige, fordi jeg synes det. Men tak fordi I har subscribet til mig alle sammen. Ja, jeg har 3 subscribers. Og tak fordi I har liket den. Og tak fordi I har viewet den. Ja. Fordi jeg er bare så glad. Nej, det var bare. Jamen ja. Ja. Så du kan se, at jeg bygger mit hus. Det skal være mega nuttet. Og stort. Måske, jeg skal bare lige gøre noget. Fordi der er nogen, der er irriterende her. Det er til dig. Ja. Men ja. Nej, det var det ikke særlig sødt af mig. Tænk, det monster nu væk. Jeg vil nu gøre. Så over mit verden. Som jeg selv er der så ja. Det gør jeg. Men jeg kan ikke. Jamen så har jeg haft en god uge. Jeg har kigget på stjernetegn. Og stjernetegn er gode. Det er godt. Og computeren går ud. Problemer. Alarm, problemer. Computeren går ud, tror jeg. Vent, hvad? Problemer. Jeg ser meget lige hus. Og jeg vil bygge en skyld for det ting, som er sket. Computeren er sådan dødelig, så vi har fået den op på igen. Så ja. Okay. Så vi bygger lige en helt småkage. Okay venner, hvad er jeres yndlings? Jeg kan lide, jeg kan lide masser af ting. Og yndlingsting, jeg kan lide cookies and cream. Fordi det er lækkert. Hvis I smagte det, så lav en kommentar, hvor der står, I har smagt det. Jeg kan godt lide kommentarer. Skriv masser af kommentarer. Skriv masser af kommentarer. Jeg kan godt lide kommentarer. Okay. Ja, men det her bliver et ret fint hus. Okay. Der vil der også skære på. Hvor dør det henne? Okay. Jeg tror, det er den her. Jeg kan lide. Jeg lider creme. Hvad? Fordi jeg kan godt lide sådan noget, så det er sådan der venlig som creme. Så det fylder det med fakler. Og hvis I tror, jeg er dårlig bygger, jeg kun bygger lille ting baglig. Jeg kan bygge større, meget større ting der. Nå, så selvfølgelig vil jeg godt hedder Cookie. Mit efternavn er mellemnavn er Ant, og mit efternavn er Cream. Så småkage smager godt. Sig det til jeres venner. Det hjælper på alting. Ja, det sagde jeg lige. På grund af, jeg kan Jørgen. Ja, det leder efter dig, Jørgen. Det bliver godt. Kommer snart. Du kan ikke slippe væk fra mig, Jørgen.
Nå, men ja, gør. Nej, lav cremen på. Og undskyld, i sidste video på den der smukke herovre, jeg gemte jeg cremen, så var der et kirsebær på. Så ja, det var dårligt til mit første byg i hele min verden. Nej. Det ligner ikke creme. Det ligner creme nu. Så laver jeg kirsebær. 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 Det der ser ud til at være et ret lækkert hus. Nej. Undskyld, jeg talte bare til en eller anden, som der er irriterende. Ja, det er den, der er irriterende, det hedder han. Det er irriterende. Det var det samme, der har lavet lydene i baggrunden i går. Jeg skal bare lige tale til de irriterende. Ja, undskyld. Nej, døren blev ødelagt. Det var kun af den irriterende. Den irriterende ødelægger alting. Ja. Ja. Mega comfy. Jamen, den her video er meget specifik. Det er en specifik video, fordi det er episode 2 af et eller andet Hopstad Høj. Så skal I se den. Ja, det siger jeg til jer. I kan se den, fordi det er episode 2 af noget Hopstad Høj. Hvis I godt kan lide Hopstad Høj, så læg en kommentar ned, og så sig om I kan lide Hopstad Høj. Hvis I ikke kan, så sig bare, jeg kan ikke lide Hopstad Høj. Og hvis I godt kan, så bare skrive, jeg kan godt lide Hopstad Høj. Hvis I ikke skriver, så ser jeg det ikke, okay? Okay. Tak. Nå, men nu skal jeg have lavet en sofa. Nede i kommentarerne kan jeg også sige, hvad jeg skal bygge næste gang. Et hotel, en pool. Den her sofa bliver meget grim. En hotel, en pool, hvad end I vil. Så vælger jeg en af dem, og det kunne være dig, du valgt af den seje sejr. Cookies and cream. Så ja. Så. Ja. Vi skal om på at blive landet. Vi skal bare lige bygge op server. Hvis I ikke ved, hvad Hopstad er, det finder jeg ud af. Om 10.000 timer. Eller sådan noget i den stil. Okay. Så er mit hus vist færdigt. Det er ikke det bedste hus, men ja. Der er noget, jeg mangler. Noget vildt vigtigt. Mit tv. Kom nu, alle har brug for et tv. Det er sådan, alle har brug for. Okay. Nå.
Nu kan jeg vise jer min stue. Det er min stue. Det er min værelse. Hvis I ikke er fulgt med og bare sovet som om I dårne. Og jeg ved, det nogle gange sker. For der er meget mærkelige mennesker ude i verden der. Og det var et perfekt rig. Og nu er videoen slut, som der starter med men. Men før videoen slutter, skal jeg lige sige noget. Fordi at Cookies Eventyr episode 2 stop.